Jespers største frygt er at springe ud af fly uden faldskærm på. Så det skal vi i dag. Jamen, nu skal vi til at finde ud af, hvad fanden vi skal, min ven. Vi er jo dybt ude på Vestegnen. Inde i Lars Tønsteds mark, og vi skal derhen. Der ligger et eller andet der. Det er der, vi skal. Altså, det er jo det sygeste sted at ligge i en bygning. Velkommen til. Ja, tak. Velkommen til hvad? Velkommen til, venner. Nu skal I se, hvad der skal ske. Indgangen er her. Vi skal holde lige her. Vi skal... Hvad står der der? Skydiving? Yes! Skal vi skydive? Ark, jeg pjatter bare, men vi skal selvfølgelig skydive. I dag foregår det hos Copenhagen Air Experience. Det er faldskærmsudspring, bare indendørs. Hvis vi ser Jesper springe ud af faldskærm, så pause videoen og smid en kommentar. Jesper kan flyve, og så kan vi se, om vi kan få ham rigtig med næste gang. Ja. Vil du en bakter til? Ja, lad os gøre det. Lad os gå ud og skal vi tisse inden, eller noget? Inden ja, hvis vi skal det inden, så gør det inden, så bakter den på. Det er lidt svært med flyverdragten. Ræk den herude. Ja. Små i størrelse. Jeg prøver en L. Jeg skal nok have en XL. De er lidt lange i benene, det gør ingenting. Må vi ikke bare lige høre sådan lidt, hvad kan vi forvente i dag? Altså, hvad skal vi igennem? Jamen, vi skal ind og flyve. Ja. Med en vind på omkring 240 meter i timen. Ja. Fuck, hvor har jeg glædet mig. Det har jeg ikke, fordi jeg vidste ikke, vi skulle have. Nej, jeg har virkelig glædet mig. Har du aldrig haft flyveret på? Ja. Du har også fået sådan nogle til handskerne, så de ikke engang snor igennem, du ved. Okay. Nej, det kan du ikke. Så vi ser, hvor du ikke taber handskerne herude. Der er sgu da også en pink dragt her. Ej, okay. Det er lige før, vi skal i det mere. Ej, det bliver vi nødt til. Skal vi have det her igen nu? Ja, det bliver vi simpelthen nødt til. Ej, det er Superman, lige mig. Kyllingen, den er til Jesper. Det er også en, man skal også gerne matche lidt, hvad man ligesom har på. Det er jo ligesom en underbevidst handling. Af hvad man går i. Det er udstråling og det hele. Så det jeg skal den her bord, det du siger? Man kan sige, det er jo karma, efter jeg puttede Daniel i en kjole for 14 dage siden, ikke? Ja, så hvis I ikke har set vores striptease-video, det lyder helt forkert til YouTube, men så gå ind og se på Jespers kanal, ikke? Yes. Man kommer det alligevel sådan rimelig højt op i den der. Der er 10 meter fra net til net. Så tager jeres hjelme med. Ja. Jeg skal ind ved siden af. Yes. Bliver man lidt nervøs, ikke? Sammen. Skal vi gøre det? Ja, vi kan. Ja. Ja. 4 minutter hver, så 2 gange 2 minutter. Okay. Okay. Nu skal jeg tage hjelmen med op. Hvor vi ser, om vi skal bytte dragt, når vi er færdige. Jeg har en eller anden syg idé lige nu om, at det her, det kan jeg sagtens med. Men derved, så kommer jeg derhen. Og så kan man overhovedet ikke en skid. Jeg har jo også en dum tendens til at spille for smart på forkant. Ja, det er rigtigt. Det er sket før. Er du nervøs? Mere spændt, tror jeg. Okay. Ja. Tag den lige først mellem fingrene, rulle på dem, mens du trykker. Så ruller man den tom spidse. Det er som en svampdragt, den retter sig ud igen. Den må godt kilde lidt. Så lige før de gør en forskel, de retter sig ud igen, stille og roligt. Yes. Vi mærker, at det stille og roligt begynder lige. Ja, så venner, vi kan snart ikke høre noget som helst, fordi nu skal vi ind og flyve. Det bliver grimt eller grimt. Kan I ikke høre en skid? Kan det se, hvor godt du bruger? Kan I ikke det? Ej, jeg kunne godt høre noget, hva'? Nå venner, det er jo ud af komfortzonen, og det handler bare om at prøve noget, man ikke har gjort før. Så derfor har Air Experience været så mega nice og sagt, at vi kunne komme ud og prøve at lave indoor skydiving. Der er ikke hverken mig eller Jesper har prøvet det. Så nu skal vi bare ud og se, hvad det kan. Vi har fået Superman-dragten på, kyllingedragten på selvfølgelig. Ja, prøv lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvem der ser bedst ud. Ja, gør lige det. Hvem ser egentlig bedst ud her? Det er klar. Kom hjem. Men jeg kontrollerer bare din hjelm engang. Så vi skal op og lave saltoer, venner. Triple baglænder. Yeah. Vi skal op, og vi har sagt, at vi har skrevet under på, at alt er på eget ansvar. Det er danger zone, den her, ikke? Der er så stille nu, at jeg kan høre mit eget hjertebanke. Jeg kan ikke høre, hvad du siger, bro. Nej, det er godt. Er klar, drenge? Ja, vi er. Hvis du tager plads på den første side herovre med mig, du sætter dig på den anden side. Kom indenfor. Jeg starter med at gå ind, vise dig lidt, hvad der skal ske. Kom ud, og så henter jeg dig, okay? Visiret er kun lukket, når vi flyver. Yes. Kommer herud, åbent, eller så dukker det. Yes. Okay? Yes.
Der er et spejl over på den væg derovre, så man kan se sig selv flyve. Ja. Det kan være meget godt for nogen. Hvad betyder det her? Stræk vindene. Stræk vindene. Allervigtigste. Stræk bag. Lige præcis. Op og hen. Lille tidsmand. Tæt på. En lille smule. En lille smule opad. Bare en lille smule, det her viser jer. Okay. Fedt. Vi er klar. Det så jeg ikke. Hvad betyder det her? Hagen op. Nå, hagen op. Okay, yes. Husk bare. Frem med hoften. Imens Jesper hænger her i luften, så ligner en kæmpe kylling, venner, så hop lige ned og tryk på abonner-knappen. Det gør nemlig, at jeg kan producere endnu mere fuld Bonjournos content til jer, og det vil betyde utrolig meget. Tak skal I have. Så laver vi den der, ikke? Fedt. Kunne I se, hvor meget det havde at sige at flappe af den? Ja, helt vildt.
Men det er også svært, fordi så kommer man lige lidt ud af kurs, og så er man, fucker man det hele op. Overordnet set, det var ikke fordi du var nøjeren, men fuck, det var grineren. Ja. Det var altså, fucking sjovt. Jeg fik så grine over dig, mand. Du ser så grine. Det er hovedmanden, vi har bare noget at eksplodere. Nej, det var fandme sjovt. Det var skide godt gået. 2 minutter går også hurtigt. Ja, det gør det. Ej, tak for en fucking tydelig oplevelse. Hvordan gjorde vi det? Ja, altså skide godt. Er det noget, du skal sige? Ja, jo. Nej, det er det ikke. Okay. Er første gang, så er det så fint. Der er desværre, der er nogen nærmest ikke slipper derinde første gang. Okay. Altså, nu vil I også gerne have, at det var lidt vildt, så jeg var heller ikke så meget på jer, som jeg måske kunne have været. Nej, det var fordi det. I var på den, ikke? Ja, så, det var fucking... Shit, det var grint, da det fløj op, mand. Jeg kiggede bare hele maven og sådan ned, og jeg gav... Jeg smager mig. Fedt. Ja. Ja, tak. Har du set videoen til vejs ende, så skriv lige ned i kommentarfeltet. Yes, Brian Kylling. Tak for at se med. Adios! Os, der render rundt i fucking tøj. Jeg tænker bare, hvad er det, der foregår? Hvad sker der for Elton John og hans kæreste, altså? Det er jo lort, jeg ikke ligner en kylling, men jeg ligner fucking Elton John. Det er ikke det, der er planen, jo.